Jeg er Tobias' far, og jeg har en besked til Oscar. Du skal vide, at jeg synes, det du har gjort, det er noget af det mest usle, man kan gøre på internettet. Because every time I'm thirsty, I just go to the fridge. Det er simpelthen så forkasteligt. Især overfor en dreng som Tobias. Det er simpelthen så forkasteligt. Jeg er faktisk temmelig vred på dig over det. Det er simpelthen så forkasteligt. Men jeg vil også sige til dig, at hvis ikke du stopper, så vil jeg ringe til Tobias. Man kan altid spore sig, Tobias. Det er simpelthen så forkasteligt. Så du kommer til at ringe til Tobias. Det er simpelthen så forkasteligt.